Epic Rap Battle of History. Iron Man versus Master Yoda. Start. Jeg slår ikke på små børn. Din lille grønne klump, så løb derhen til din mor, før du skider i bukserne. Det er dem, der bestemmer din modstander på størrelse, og hvad kan du egentlig uden din dragt? Så vær klar på at blive slået af en, der er mindre end dig, fordi jeg er hurtig som ninja, og mit lysvær skal jeg igennem dig på 2 sekunder. Dit lille lysvær har ingen chance mod min dragt. Den kan både skyde med lysrødder og missiler. Den flyver hurtigere, end du nogensinde kan løbe. Og hvad er det for nogle øer? Er du en lille elf-eventyrland? Jeg kommer fra rummet, din lille jordbror. Jeg har en her kloner, der bare venter på mit signal. Så bare kom ind, din lille jernklump.